Vi har om vandkraftværker, og det her er, hvad vi har lært. Vandkraftværker er et kraftværk, hvor bevægelsesenergien i strømmende vand via turbiner og generatorer omdannes til elektricitet. Vandkraftværker er en vedvarende energikilde. De er ikke bæredygtige at bygge, men de laver ren energi og holder længe. Men kan vandkraftværker være fremtidens energikilde? Hvordan fungerer et vandkraftværk? Et vandkraftværk har en dæmning, som skaber en reservoir og stiger vandets niveau. Reservoiren er det kæmpe sø, som du kan se på billedet. Reservoiren er der, hvor vandet oplagres og potentiel energi. Vandet føres ned gennem et rør, som er bogstavet A på billedet. Man kan lukke røret, så stopper vandet, hvis man ikke har brug for strøm. Man kan se, der er en port ved bogstavet B, så kan åbne og lukke for vandet. Vandet føres så ned gennem røret af tyngdekraften, som bliver til kinetisk energi og ender i turbinen. Turbinen er bogstav C på billedet. Her findes der 3 turbinetyper: Pelton-turbine, Frances-turbine og Kaplan-turbine. Pelton-turbinen bruges til de større vandkraftværker og er en impulsturbine. Man kan se, at den er formet som 2 ovale skåle hele vejen rundt. Her rammer vandet stråler fra dysen skålene på turbinen og drejer den rundt. Vandet falder af, efter det har overført det kinetiske energi til turbinen. Det er impuls, der turbinen ændrer vandets retning. Kaplan-turbinen, altså de mindre værker. Man kan se, at det ligner en skibspropel. Det er fordi, det er en reaktionsturbine og ikke en impuls. Her kommer vandet over propellen i en cylinderformet rør, der omringer turbinen, og vandet kommer fra alle sider. Vandet rammer og giver reaktionskraften til turbinen. Den får den til at køre rundt. Det kan du se på billedet, hvor de sorte pile forestiller vandet. Frances-turbinen. Frances-turbinen er den mest populære, den tit er den mest effektive. Den er lavet til mellemstore værker. Det er en blanding af de 2 andre turbiner, da den både udnytter reaktionskraften fra vandet og impuls. Det er takket være bladenes kurve, så i toppen af bladene er det reaktion, den er mere flad, ligesom Kaplan-turbinen, og i bunden er det impuls, den er kurve som en skål, ligesom Pelton-turbinen. Vandet kommer også fra alle sider, men det kommer ikke ovenfra, ligesom Kaplan-turbinen, men kommer direkte ind fra siden, som man kan se på billedet, hvor de blå pile forestiller vandet. Vandet forlader til turbinen og går videre i vandløbet eller ud til havet, som man kan se ved bogstavet D. Turbinens aksel er koblet til en generator til betegningen. Generatoren omdanner turbinens mekaniske energi til vekselstrøm. Vekselstrømmen går gennem en transformator, som øger spændingen, og elektriciteten føres ud til elnettet. I vores forsøg vil vi bevise, hvordan vandkraftværker producerer elektrisk energi. Først tager vi en propel, som vi har sat på en vandflaske. Herved kan vi se, at vandkraften får propellen til at dreje rundt. Til andet forsøg bruger vi en skruetvinge, en metalstang, en stativmuffe, et 200 grams lod med sytråd, en lille generator, 2 ledninger og en lampe. Nu vil vi vise, hvordan vandkraften bliver overført til energi. I forsøget vil propellen være lig med motoren. Ved hjælp af energien fra motoren vil pæren derved lyse. Sådan fungerer vandkraft. Det kræver et bestemt vandløb, hvis man skal bygge et vandkraftværk. Andelen af brug af vandkraft er høj i lande som Sverige, Norge, Frankrig og Østrig. Her er der nemlig store højdeforskelle og det bestemte vandløb. I Norge går mere end 99% af deres samlede energiforbrug til vandkraft. De er derfor Europas største vandkraftproducent. Desværre har lande som Danmark ikke et velegnet miljø til vandkraft, så som I kan se på billedet, kommer Danmarks vedvarende energikilder ikke fra vandkraftværker. Når en stat skal bestemme, om de vil forsynes med energi, skal man overveje, om de 3 nøgledimensioner balancerer: konkurrenceevne, forsyningssikkerhed og miljø og klima. Der er ikke én energikilde, som er optimal i alle 3 ting. Forsyningssikkerhed. Vandkraftværker kan sikre en stor og stabil elproduktion, men produktionsniveauet vil altid være afhængig af nedbør. Vandkraft skaber en balancekraft, fordi kapaciteten hurtigt ændres til at kompensere for forskelle i produktion. Klima og miljø. Vandkraft er en vedvarende energikilde, som kun giver få udledninger, der kan påvirke klima eller miljø. Kraftværker er dog et væsentligt indgreb i landskabet og påvirker økosystemet i floderne, derved er det ikke altid naturvenligt. Konkurrenceevne. Omkostningen for at bygge et kraftværk er langt mindre end for at bygge et vandkraftværk. Derved er de ikke altid konkurrencedygtige.
Det kræver betydelige investeringer at bygge et nyt kraftværk, men dets økonomiske levetid er lang. Hvordan påvirker vandkraftværker dyrelivet? Vandkraftværker påvirker fiskelivet på grund af opdæmninger. Definitionen af opdæmninger er, når vand tilbageholdes på grund af byggerier af dæmninger. Ved en opdæmning dannes et vandreservoir. Vandreservoir er et hulerum, bassin eller anden form for beholdelse af f.eks. vand, som opbevares eller senere bliver brugt. Som følge af dette betyder det, at nogle steder bliver drænet helt for vand, og dyrene dør af tørke. Andre steder betyder det oversvømmelser, hvor dyrene simpelthen heller ikke kan overleve. Vi ved, at vandkraftværker er gode for miljøet, men de er faktisk slet ikke så gode, som mange måske går og tror. Bare bygningen af værkerne har visse konsekvenser over for naturen. Store dæmningsbyggerier i forbindelse med vandkraftværker har i flere tilfælde ødelagt økosystemer, oversvømmet landsbyer og landbrugsområder og krævet, at tusinder af mennesker er blevet nødt til at flytte. Udover det kan store opdæmmede søer ved vandkraftværkerne indebære større udslip af drivhusgasser end kulkraftværker. Det sker, fordi det organiske materiale, som blandt andet plankton, der bliver vasket ud i reservoiret, rådner. De reservoirer med stillestående lavt vand har mest rådne vegetation på grund af manglen på ilt, og danner derfor metan i stedet for kuldioxid. Metan er 20 gange kraftigere end kuldioxid og giver altså derfor meget slemme udslip. I strømmende floder forekommer der også rådnende vegetation, men fordi der er ilt til stede, dannes der kuldioxid i stedet for metan ved forrådnelsen. Det er blandt andet disse drivhusgasser, der er med til at forsage global opvarmning. Vandkraftværker er en af de bedste måder at lave energi på, da den både er bæredygtig og laver meget energi. Det er bæredygtigt, fordi det næsten ikke forurener og laver meget ren energi. Det er også en god energikilde, fordi den ikke afhænger af vejret, ligesom vindmøller og solceller f.eks. gør. Noget, der også er smart ved vandkraftværker, er, at de kan gemme energien. De store vandreservoirer kan oplære vandet, hvis der ikke er stor efterspørgsel for energien, så ingen energi går til spilde. Vandkraftværker er altså en del af fremtiden inden for energi, men det kan ikke være det hele alene, så vi bliver også nødt til at bruge andre former.